der er født med en iPad i munden. Og alle jer, der ikke har været offline i flere år, I skal da også med. Dig på den yderste forkant af interaktive muligheder. I, mine fantasivenner, der bare ikke kan få alternative virkeligheder nok. Og alle os, der er så afhængige af vores smartphones, at vi ikke kan finde hjem, hvis vi løber tør for strøm. Nu er det os, det handler om. Oplev elektronik og gadgetmessen Beep i Bella Center 16. til 18. november. Beep 2012 præsenteres i samarbejde med bupti.com.